Hej YouTube, og velkommen til denne mod spotlight med, hvad var det, TNT Nuke mod, hedder det vist. Og det her, så vil jeg vise jer, hvad man laver alle tingene, og så hvor gode de er, når jeg går over den her, hvor jeg har sådan en fri verden langt væk. Så lad os bare begynde, hvor man laver Miner TNT, som er den her. Sådan, så har vi materialerne. Så går vi ind her. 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 Sådan, og sådan. Så har vi en Miner TNT. Nu skal vi lave en firebomb. Så vi den der. Der. Ups. Der. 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 Og der. Så laver vi den. Så skal det skal være præcis sådan, ellers virker det ikke. Som du kan se, får du bucket tilbage heldigvis. Det var firebomben, så en napalm. Det er bare sådan en lava TNT. Lige skal prøve at se den. Måske lige have alle tingene. Og det skal være sådan her. Jeg sætter selvfølgelig et link til moddet hjemmeside i descriptions. Så når jeg kan installere det, hvis I vil. Og ja, ups, fail. Jeg skal lige sætte det hurtigt igen. Jeg kom til at tage den. Jeg glemte at tage den ud. Og bare, jeg mener mig, hvis man får alle spændende tilbage på den her også, så jeg kan ikke helt huske det. Napalm. Ja, det gjorde der. Så du kan altid lave en survival jo. Så skal vi lave en nuke. Og grunden til, at jeg tager den som er den sidste, hvor I se det sidst. Og det er, jeg prøver med. Ups, jeg tror, der var en fejl der. Sådan der. Tror jeg. Jeg kan ikke engang huske, hvordan den var der. Noterer vi. Jeg skruer lige ned for musikken derinde. Jeg laver der også altid noget lort, ikke? Sådan der. Skruer helt ned for det, skal jeg ikke det? Fra 4. Okay, det var hvordan man laver en nuke. Nu skal vi vise jer, hvordan man laver en scatterbomb. Ja, bare lave den der. Der kan I se, hvorfor den er større eksplosions farlig end en nuke. Den er scatterbomb. Sådan der skal den laves, sådan som jeg lige har gjort. Så putter I en gunpowder i hver hjørnerne her. Som jeg lige gør her. Så putter I en TNT imellem de gunpowder, og så putter I en nuke i midten, som laver en scatterbomb. Og jamen, så har vi alle bomberne. Skal vi så teste dem ud efter lige at tage lever. Det var egentlig alle tingene, der er i den her mod. Godt. Vi starter med en Miner TNT. Grunden til, at man ikke kan se den, når man eksploderer den. Jeg ved ikke lige, hvad fejlen er på det. Men det var så en Miner TNT. Det var den her. Så har vi en firebomb, som jeg sætter lige her. Så kan jeg lige få lov til at se smad lige den der. Den sætter simpelthen fire rundt om hele sin eksplosion. Så har vi en napalm bombe her. Jeg går lige lidt væk. Den laver sådan, at man har en lavasø. Så sådan her kan I få en lavasø i jeres singleplayer, eller hvis I spiller LAN. Hvis det er, I irriterer nogen eller har brug for lava. Bare mere lava, evig lava. Masser af lava. Stor lavasø. Det er bare at bruge den. Så har vi simpelthen en nuke. Der går jeg lidt væk fra det der, fordi den her, de skal se hele eksplosionen. Der. Nuken. Hvis I kender Ticket, vil det egentlig komme til at ligne en electric circuit, når den er færdig med at eksplodere.
Bum, se, det ligner en electric circuit fra Ticket. Nu kommer vi simpelthen til den sidste eksplosion, og den største, simpelthen den største. Så jeg går simpelthen lige lidt væk fra den her, lidt mere sådan her. Der. Godt, så jeg smider den her, og så den her, og så ser jeg i. Jeg klikker lige fedt. Det eksploderede, kan jeg høre, men det tager lige tid, for den skal lige loade hele eksplosionen. Der stod sådan her, sker ikke noget, man. Og så BOM! Så kom den her store eksplosion. Jeg ved ikke lige, hvad nedad. Hvor langt ned den går, men den går garanteret langt. Men så stor eksplosion har vi altså på de her forskellige bomber her, som I kan se. Og grunden til, at jeg tog en nuke som anden sidst, det er fordi, jeg vil vise jer efter de eksplosioner, selvfølgelig, så kan I se, så tager jeg en helt almindelig TNT, og så tager jeg et lever. Så den laver en mindre end en mining TNT, mener jeg. Det der, det er en mining TNT eksplosion, ellers var det den der, jeg kan ikke helt huske det. Ej, det der derovre, det var en firebomb. Det her, det var en miner TNT, der er der. Så hvis jeg bare tager en helt almindelig TNT, så vil den ikke lave sig lige så stor. Se. Jeg kan se forskellen her. Miner TNT er en større eksplosion og er god til en mine. Den her over, den er en god, hvis nogen prøver at angribe dig. Den her er også god på en måde. Altså. Den her, den er også rigtig god, men det der det er den bedste, men den skal man passe rigtig på med, så skal du hurtigt væk, når du sætter den der. Den her kan du godt overleve, hvis du lige sætter en her, så bare lige væk. Sådan så jeg tror ikke, du bliver skadet her. Men det var alt for den her gang YouTube, så ses vi til næste Mod Spotlight. See ya!